Hej. I dag har vi haft lidt om økonomi og anvendelse af økonomi. Vi har lært om nogle forskellige funktioner, man kan bruge i henhold til sine virksomheder og virksomhedsøkonomi. Og så vil vi gerne lige vise et par kurver, hvor du kan se omsætning og fortjenester. Når du kører lidt ned her, så kan du se opsætningen for en bil, der bliver solgt til 100.000. Og ja, det kan du se her. Og der kan du se omsætningen, og du kan se toppunktet, det er, hvor X står ved 250. Så kører vi lidt ned igen. Og her ser du så omsætningen, overskuddet. Og her ser du omsætning. Den røde, den blå, det er omkostningerne. Og den grønne, altså overskuddet, det du har tjent i netto. Og her i den grønne linje her, ser du så det her, de har tjent mest. Og der er de faktisk ikke så meget i produktion, fordi det er ikke altid smart at bare lave en masse ting. Men nogle gange skal man bare lave lidt mindre ting, og så måske sætte prisen lidt højere, så de ikke laver for meget i produktion, så de får travlt. Super. Hej.